sang er Viva la Viva. Den er skrevet af alle fire medlemmer af den britiske gruppe Coldplay. Teksten fortæller historien om en konge, der har mistet sin trone. Nu er han adskilt fra familien og venter på sin dom og henrettelse. Han reflekterer over, hvad der bragte ham hertil, og hvorfor at det måske ikke er ham, Sankt Peter kalder op til himlen. Der er flere referencer til revolution, så det er nærliggende at tænke, at denne konge, det må være den franske konge Ludvig den 16., der blev henrettet under den franske revolution. Om sangens titel, Viva la Vida, som betyder leve livet, fortæller forsangeren Chris Martin, at det er en hyldest til den meksikanske kunstner Frida Kahlo. Hun levede hele livet mærket af stærke og smertefulde sygdomme. Alligevel formåede hun at rejse sig og male en hyldest til livet. Viva la vida. Det blev så også hendes sidste værk.